I sidste chapter tændte vi for fyrtårnet og tilkaldte et skib til at sejle os over havet. Men skibet mangler brændstof, og besætningen er inficeret. Så vi skal ind i skibet, finde brændstoffet og undgå selv at blive inficeret. Når I landkrabber kommer ned i skibet, skal I ned til bunden. Der skulle brændstoffet gerne være. Det er forstået. Kom så, lad os gøre det. Planen er simpel, Torden. Vi skal ned i bunden af skibet, og så skal vi finde alt brændstoffet. Jeg er klar. Men hvad gemmer der sig inde på skibet, Torden? Det er sikkert rotte. Hvad? Det er en kæmpe stor rotte, men der kommer og spiser os alle sammen. Ja, det kan jo være, der er nogle rotte. Øj, Torden, vi skal bruge en grøn nøgle. Jeg kan se, en grøn nøgle ligger lige derinde. Så hvordan kommer vi derind? Det ved jeg ikke. Kigger gennem Torden! Hvordan kan man det? Hvad skal vi bruge dig til? Vi skal bruge en blå nøgle for at komme derind. Vi skal bruge en hvad? Vi skal bruge en blå nøgle for at komme derind. Okay. Hvor spawner Piggy? Jeg ved ikke, hvor Piggy spawner. Jeg har fundet orange nøgle. Godt nøgle der. Piggy er vågnet. Piggy er vågnet. Tag du orange nøgle? Ja, kommer. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Piggy kommer. Nej, John! Løb! John! Løb. Jeg vil gerne have, at du dør, men ikke... Nej, okay, det vil jeg ikke. Hvad? Du kan da ikke mene, jeg skal dø, man. Du løber den her vej, John. Det er Piggy, John, der løber her foran. Det er typisk sagt, det er dejligt. Sådan lidt Frankenstein over Marcel Patrick her. Vil jeg bare lige sige. Okay, så vi... nej. Piggy løber... Lykke løber efter jer. Jeg har orange nøgle. Ja, det er godt. Okay. Nej. Jeg får grøn nøgle hen. Nej. Hvad nu? Der er en, der døde. Okay, var det dig? Nej. Om så gør det ikke så meget. Eller... det er ærgerligt. Ej, hvor er det ærgerligt. Ej, Torden, det virker som om det her map ikke er så stort. Jeg tror godt, jeg kan lide det. Kan jeg løbe herind uden at dø? Jeg ved det ikke. Torden, jeg har løbet herind. Ja, jeg har orange nøgle. Har du orange nøgle? Jeg ved ikke, hvor... Åh, vent! Torden! Jeg har vækket Ellen! Jeg har vækket Ellen! Hvad er det, du har vækket? Jeg ved det ikke. Nej. Please, kan jeg gå der? Jeg kan ikke gå der. Torden, jeg har vækket Ellen. Jeg ved ikke, hvad. Det jammer, men. Okay. Torden, jeg har gul nøgle. Så hvis du finder... Jeg kan gå ned under her. Hvad? Orange nøgle hernede, Torden. Jamen, hvor er du henne, men? Hvad er det der? Var det derinde, du vækkede noget? Er det, jeg kan høre? Ja, derinde, du er. Jeg kan se Piggy. Nej! Marcel Patrick er død! Marcel Patrick er død. Han er død. Han er helt død. Torden, hvor er du henne? Jeg står derude, hvor Piggy sådan jagtede os ud første gang. Okay, jeg kommer ovenpå. Der er en, der ligger død hernede. Jeg ved det ikke. Piggy er hernede. Jesus Christ, den her bane. Jeg tror, den er møgsvær. Hvor er du henne? Jeg er udenfor nu. Nej, der er ham der. Jeg håber ikke, jeg vækker ham ved at gå forbi. Kan jeg lukke døren? Piggy. Jeg fik et chok af Willow. Piggy. Hvor er henne? Indenfor, men jeg vil ikke være den største chok. Det er bare løgn. Jeg er nede. Jeg er her. Ja, jeg er lige her. Hvor skal vi hen? Eller følg efter mig. Er du med? Jeg følger. Jeg er Piggy lige efter os. Okay, vent. Kommer du med? Kommer du med? Torden, du skal passe meget på her. Løb hurtigt forbi. Han vågner, tror jeg. Nej! Løb, Torden! Løb! Vi løber den her vej! Torden! Løb den her vej! Det er meningen, vi skal ind her nede under. Okay, vi løber ud. Luk døren. Sådan der. Okay, ham der, han ligger stadig og sover. Eller sidder stadig og sover. Vi skal hen forbi eller et eller andet. Willow, kan du gøre et eller andet? Kan du ikke bare stå og kigge, Willow, man? Okay. Pistoler og sådan noget plejer at ligge derinde i. Kan vi gå ind her? Men okay, så hvor er det, vi skal ind? Vi skal ned under. Der, hvor Piggy var, skal vi ned under. Nej. Jo, hurtigt forbi her. Nej! Okay, Piggy efter mig nu. Nej, Piggy efter mig. Er Piggy efter dig? Jamen, du skal... Nej, Piggy efter dig. Vi skal have dig. Okay, jeg løber udenfor. Kan du komme ind og låse op på orange nøgle? Ja. Okay, Piggy er stadig efter mig. Hvor er det henne? Det er en creepy piggy, den der. That's a creepy piggy. Jeg ved det ikke. Jeg er helt nede under. Jeg ved ikke, hvor jeg skal ind. Der er nede i en ende. Længst væk fra, hvor vi... Ja. Jeg tror, jeg lige så Piggy gå ned, eller hvad? Nej. Hvor så jeg lige Piggy hen? Er Piggy nede hen med dig? Svenskøjen, så skal du herhen af. Jeg har fornemmelsen, at hun lægger en fælde for mig. Det er jo verdens sværeste bane, mand. Den her er meget svær. Jeg kan godt lide den. Den minder lidt om den allerførste bane.
Er du død? Ja. Du er død. Er der kun mig tilbage nu? Åh, jeg fik chok, mand. Hvor er Piggy? Åh, nej. Hvor er på vej ned. Ja. Pas på. Pas på. Hvor er hun henne? Hvor er hun henne? Hun længere nede? Ja. Det var vist længere nede, hvor jeg... Ja, det var lige der, jeg døde altså ned. Nej, det var det ikke. Det var lidt længere. Okay, jeg skal bruge... Vent, så hun, ikke? Der er vist en nøgle længere nede. Kan jeg komme forbi her? Det ved jeg ikke. Jeg kunne aldrig ikke. Hvor døde. Super mærkeligt. Det er lidt unfair, synes jeg. Ja, det er lilla nøgle derovre, hvis du har brug for den. Okay, lilla nøgle. Det har jeg nok. Men jeg har også brug for guldnøgle. Pas på, du ikke vækker ham derovre. Kan jeg det? Kan jeg det? Ja, du kan. Jamen, han er... Åh, nej. Åh, nej. Hvor gik Piggy hen? Jeg så slet ikke, hvor Piggy gik hen. Jeg hørte hende bare. Sådan er det. Nu kan jeg gå herop, kan jeg ikke? Jo, det kan jeg godt. Hvad er der herop? Hvad er der nu her? Det ser nice ud, mand. Der er en til, jeg kan væk. Er det ikke? Okay, tryk på knapperne. Bip, bip, bop, bop. Tryk på togerne. Tryk på alle mulige knapper, mand. Så kommer vi til at styre det ind i et isbjerg. Oh nej. Don't do that. Hvad der står der? I'm sorry, står captain. Der står, I'm sorry, captain. Jeg er ked af det, kaptajn. Hvad er de ked af? What? Nej. Pistol! Hvor er pistolen? Torden, jeg er virkelig... Oh my god, Torden, jeg er ikke... Guld! Du er helt alene, man. Held og lykke. Der kommer op mod sådan 5 piggier efter dig, eller sådan noget. Åh, den... Det er svært, vi skal altså blive bedre. Velkommen, der krabber. Kom ind i skibet, og så tag ned til bunden af skibet. Det er der, brændstoffet skal være. Okay, så lad os komme afsted. Kom så, Torden. Den her gang. Jeg er sikker på, at vi klarer den her gang. Vi ved, hvor det er. Vi finder alle tingene. Og vi skal lige huske på ikke at vække alle de syvsårene der. Der er en nøgle allerede. Der var en nøgle. Men ved du, hvor skal den hen? Ja, herinde. Og så er der muligvis en grøn nøgle hernede i hjørnet. Det er der ikke, Torden! Men vi kan gå det er længere ned. 100 meter længere ned. Vi kan gå længere ned. Og så der er orange nøgle. Ja, orange nøgle. Jeg fik et chok. Om det her, han render rundt med pigge i ansigtet. Altså. Go. Okay, men kan jeg komme med? Vi kan komme længere ned allerede nu. Jeg har taget lille nøgle. Hvor skal man bruge cementnøglen? I Sverige. Stop. Det er mere gamer chok. Hvor skal vi bruge danskernøglen? Svensknøglen skal vi bruge op ved kaptajnsrummet. Ja, jeg følger bare dig. Ja, jeg ved ikke, hvor Piggy er. Det er bare lige sige. Piggy står og gamer 100 pigge. Ja. Men vi skal derind, hvor vi skal bruge grøn nøgle, før vi kan bruge svensknøglen. Seriøst? Ja. Yeah. Kan du høre? Jeg har hørt det godt. Er der herinde? Der er en skruetrækker. Jeg kan stikke dig med, Torne. Stik. Nej, du skal ikke stikke mig med en. Det er mig, myggen. Stik. Den kan du ikke med dig, man. Kan du... Hvordan i alverden? Hvad er det for en lyd? Vent, hvad laver Willow? Jeg kan ikke se det, man. Hvor skal Willow hen? Jeg følger med efter Willow. Hvad skal Willow? Hvor løber Willow hen? Han jonglede pin, man. Nøj, Tami er død lige. Nej. Men han smadrede den. Jeg ved ikke, om Willow slog den der ene. Løb. Torden, hvorfor sagde du ikke noget? Torden, løb ud. Jeg lukker. Jeg har lukket. Den kommer den anden vej. Den her vej, hvor jeg går. Hvad? Jeg er okay, så du har bare ladet mig sådan flygt. Jeg løb til højre, du løb til venstre. Det er ikke min skyld. Nej. Du har ikke bare efterladet mig, man. Torden, jeg er nede under med skruenøglen. Sådan der, jeg skruer på alle de her ting her. Ja, gør det. 10 ud af 10 effort. Jamen, jeg er ret god. Sådan der. Ja. Jeg tror, jeg tømte det for vand hernede. Vi kan komme endnu længere ned, Torden. Ja, jeg kommer. Vi kunne komme ned før. Okay, vi skal have rød nøgle hernede. Jeg kommer ikke. Røde nøgle. Har du brugt svensknøglen endnu? Nej. Okay. Nej. Jeg tror ikke, vi har brugt den grønne endnu. Hjælp mig. Jeg skal lige have ham her, Marcel Patrick, med. Ja. Vi kan ikke komme ud. Vi er fanget. Nej. Hjælp mig. Jeg vil dø. Oj, Dodo! Marcel Patrick er død! Der er en, der er dunket. Det er Marcel Patrick. Nej. Han er død! Så lige før jeg ikke kom igennem. Kan jeg komme forbi her? No. Du kan ikke komme med midten. Du er nødt til at tage en af sidedørene. Du har en seddel her. Jeg bliver næsten nødt til at læse den. Ja.
Jeg har den der ulv, de fik eller mig. Hvad det er. Lige efter kaptajnen var jeg den sidste. Jeg forsejler det her skib, så kaptajnen kan leve videre. Jeg har fejlet for alt for mange mennesker, men jeg nægter at fejle alle. K. Hilsen K. Hvem er K? Tror den. Skal vi seriøst læse det der, mens jeg kan blive nakket og alt muligt med? Ja, det var meget vigtigt. Tordan, hvor er du henne? Jeg er udenfor. Okay, har vi låst op med den grønne? Det har vi ikke. Nej. Vi skal finde den grønne nøgle. Marcel, han havde den. Hjælp. Jeg har brug for hjælp. Marcel havde den grønne nøgle. Hvor fandt han den grønne nøgle? Fandt han den eller nederst? Tordan, jeg bliver nødt til at gå helt ned i grunden. Og finde ja, jeg går da også ned lige om lidt. Det kan jeg godt love for. Gør det, Tordan. Kom ned. Kom ned. Jeg kommer ned nu. Bare kom ned, Tordan. Vi ses. Gør det, du tør ikke. Jeg gør det. Er du bange? Nej. Okay, jeg er hernede nu. Jeg kan ikke se nogen som helst grønne nøgle. Hjælp mig. Jeg kan se den grønne nøgle, Tordan. Ja, kom. Jeg har grønne nøgle. Så kan vi få rød nøgle. Ja, Tordan, vi slipper ud fra det her ski i dag. Ja, kommer du? Hvor er han henne? Ja, deroppe. Er han lige her? Jeg kan ikke høre. Kom så, løb! Skynd dig! Kom. Der, nu vågner ham deroppe. Og Willow nakker ham. Sådan der, og så kan vi løbe forbi. Seriøst, man? Ja, nice. Willow smadrer dem der. Og vent ind. Hvor er han lige herude? Ja, han gør så. Pas på, Dan. Der er en trap. Den er mig. Tag her. Ja. Godt det. Han har lige trukket i et eller andet dørhåndtag. Er han lige gået ind her? Ja, han er så. Han er over på din højre. Ja. Der er rød nøgle her. Oj. Men har vi sådan brugt rød nøgle? Oj, shit! Ah, Tordan, løb! Løb! Tordan er der stadig efter mig! Oj, der er Tordan, der er en af... Kom. Nå, nej! Jeg vil komme igennem der! Tordan! Når I landkrabber kommer ind i skibet, så lad os komme helt ned i bunden. Det er der, brændstoffen det skulle være. Okay, vi har det. Så lad os komme afsted. Se, Tordan. Det kunne jeg aldrig finde på at sige, vi skal den her gang, Tordan. Det er tredje gang. Det er tredje gang. Det er tredje gang. Nu burde vi vide, hvor alting er. Altså, Jeg har ingen anelse om, hvor ting er hen. Der er ikke nogen nøgle her. Nej, de ligger totalt tilfældigt sikkert. Oh my god, hvor kan de så være, Tordan? Og vi kommer altid at dø og alt det der. Der er ikke nogen nøgle hernede. Tordan, jeg ved ikke, jeg har givet op. Tordan, jeg ved, jeg giver op. Du er ikke givet op. Jeg hopper over bord, Tordan. Jeg hopper over bord, vi ses. Nej, du skal ikke. Jeg svømmer i land. Nej. Piggy spawner lige her, man. Lige der. Mener du ikke? Er der noget derhenne? Er Piggy? Nej. Jo, der er en lysblå nøgle. Det er den, Tordan! Det er den, de skal bruge til at hvor skal den hen? Vi skal ind i det her rum her. Ikke der. Ikke der. Jeg lukker den der, så du ikke løber derind. For det er pludselig sjovt. Okay. Den der lukker også. Nej, ikke. Wow. Nu ned igen. Det der pikkehoved, han er på, det fungerer ikke. Go. Okay, vi løber ned under. Og så... vækker vi muligvis den der. Skal vi lige passe på? Den hedder K. Skal vi lige også huske på? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Sådan, Tordan. Jeg har taget lilla nøgle. Nu skal vi ovenpå. Jeg kan ikke lide det der. Ui, han er der. Sådan der. Tordan, han er lige røg. Han er lige på numsen på mig. Tordan, hjælp! Hjælp, jeg er allergisk over for Piggy. Jo, ud der. Kom nu. Sådan der. Vi ses. Sådan der. Okay, Willow slås. Willow slås med ham. Vi må redde tæt. Åh nej, Willow er bugged. Willow er bugged. Hvis I har vækket en zombie, så Willow bugged nu. Hjælp mig. Sådan der. Jeg har skruenøglen igen. Skruetrækkeren! Hvorfor hedder det ikke en skruenøgle? Den er så meget bedre over. Jeg ved da ikke, hvorfor det ikke kommer ind. Okay, Willow. Vi skal lige unbox dig her. Kom nu. Tia, du våger på at gøre det. Jeg kan godt se det i øjnene på dig til. Kom nu, Willow. Willow, kom nu. Willow er død. Jeg er ked af det, Tordan. Willow er decideret dum. Der er nogen, der er døde. Der er nogen, der lige er ude. Jeg skal ned og skrue på tingene. Hjælp mig. Hvad er det, der sker, Tordan? Hjælp mig. Jeg er tæt på. Tordan, den der, der vågner op, den vågner op lige om lidt. Jeg bliver nødt til at vække den. Det er det, jeg var tæt på, man. Den vågnede ikke. Okay, Tordan. Bunden er tømt. Rundt og tomt. Ja, nice. Jeg går herned og finder det, der skal findes. Grøn nøgle. Der er dejlig udsigt herude på dækket. Jeg har fundet grøn nøgle, Tordan. Hvad har du fundet? Okay, rød nøgle hernede. Gul nøgle hernede. Hvor er Piggy? Altså, jeg holder... Jeg ved det. Hvor er Piggy? Jeg prøver bare ikke. Jeg kan høre Piggy. Okay, jeg kunne se Piggy der.
Hallo, Willy. I'm good. I'm good. Nu går du derind, ikke? Ja, prøv lige at få Willow ind, så Willow kan teste dem, der skal til. Åh, den er lige efter mig, Trond. Hjælp! Kom nu, Willow. Ind med en arm ind. Han er dum som dør. Det er så dum som dør. Okay, Trond. Ja. Jeg skal ikke løbe herind igen. Det er mit forbandede rum. That's cursed for me. Jeg har fået en rød nøgle. Sådan der. Ja, nice. Nu får vi åbnet et rum, vi ikke har fået åbnet før, Trond. Jeg løber ned og åbner. Ja, jeg kommer. Jeg kommer med. I ses. Jeg skal ned. Du skal bare ikke dø, Trond. Det går da lidt tid. Og jeg vil sige på ham her, der måske vågner. Jeg lavede en lille twitch. Sagde han. Okay. Her, rød nøgle. Eller rød dør her. Jeg kan høre, den kommer nedad. Hvad er det her? Kæmpe rum. What? Det er jo en kombination. Der er en kombination, lol. Det kan du muligt være. Og vi skal bruge skruetrækkeren her. Rød, gul, grøn. Det er for at låse op til brændstoffet. Jeg efterlod skruenøglen hernede. 100p, ja. Skruetrækkeren, ikke skruenøglen. Torden, du husker mig at udtale det rigtigt. Nej! Den kommer hernede, Torden. Ja, ja. Hvor er du henne? Kan vi gå op der? Prøv lige at kigge. Op her. Hvis vi kan det, så er jeg så død. Den er gået op efter dig, Torden. Du kom op her. Jeg vil i chok, man. Men den kan ikke bestemme sig for, hvem af jer den vil tage. Dig eller mig. Hvor er den henne? Den tager fast. Den tager dig. Den går efter mig! Jeg har pistolen. Jeg har ikke nogen skud. Ja, dammit, Torden. Jeg har brug for guldnøglen. Jeg håber virkelig, man kan komme op her, Torden. Du kommer hele vejen op. Og så op ved kaptajns. Okay, ja, hele vejen. Bare... Hele vejen op. Ja, har vi låst op med guldnøglen? Ja, nej. Det er... Det er sådan... Torden! Kombinationen er blå, grøn, blå, blå! Blå, grøn, blå, blå. Ja, yes. Ja, det kan man se heroppe. Det er kaptajns hylden. Men jeg er ikke dernede, jo. Okay, jeg tager endnu længere op her. Hallo, du kan komme ud over her, by the way. Hvad? Du kan komme ud over. Men vi har et problem, der sover en dernede. Hvem? Lige dernede. Lige der med en. Nå. Dernede. Nå. Skal vi vække den, og så få den til at løbe efter os heroppe af? Vi skal helt ned i bunden og finde guld. Og så hvad var det? Det var blå, grøn, blå, blå. Hallo, fyr. Vågn op. Nej, du skal ikke gøre det. Stop det. Vågn op. Stop. Han er vågen. Han er vågen, Torden. Han kommer. Hvorfor gjorde du det? Han kommer. Er du klar til at hoppe ud over? Hvorfor gjorde du det? Hvor er du henne? Okay, jeg er hoppet. Den hjælper mig. Jeg ved ikke, hvor Piggy er. Og der var nogen, der fik tæv der. Hvor er Piggy? Jeg har et skud. Hvor er Piggy? Vi skal ned og finde guldnøglen. Vi skal ned under, Torden. Er der noget derinde? Der er ikke noget derinde, vel? Jeg kan høre. Hvad blev vi enige om? Blå, grøn. Torden, hvor er du henne? Jeg bliver jagtet. Jeg er ved den der kombination næsten. Okay. Hvorfor? Fordi vi skal ned. Hvad sagde du? Blå, grøn? Jeg har trøje på blå nu. Blå, grøn, blå, blå. Blå, grøn, blå, blå. Ja, ja. Jeg har guldnøgne. Ja, jeg tager lige 100 år. Jeg skal nok. Hvor er du henne? Okay. Nej. Hvad er du trykket på? Hvad er du trykket? Jeg trykker på blå. Okay, blå, bare bliv ved med at løbe rundt. Ja, jeg lover. Sådan! Jeg fik låst op. Hvad låst op for? Den der koden. Ja, jeg har to skud. Skal jeg bruge en af dem på den? Nej, vi skal op her. Okay. Det går efter dig. Yep, det fandt jeg derude af. Nu går den efter mig, man. Okay, godt. Jamen. Det er bedre end mig. Jamen. Okay, så jeg skal helt øverst op. Helt øverst op? Ja. Okay, jeg kommer med. Er den stadig heroppe i stedet, den der? Jeg kommer med. Er der W her? Ja, sådan der. Jeg har den her nøgletorn. Ikke dernede. Nå, okay. Den kom med mig. Tror jeg. Det må den gøre. Kan du se det der lige dernede? Ja, jeg kan godt se det. Bare rolig. Okay, det er mere 100. Vi ses der. Torn, du bliver nødt til at skyde den. Ja, jeg er klar. Jeg kan ikke høre den nogen steder. Jeg er klar. Vi løber ned her. Den kommer og dræber os alle sammen. Ja, lige pludselig. Den spiser alle nævne. Til den split splash. Ush! Den blander også til en salat. Det var lige der, Torn. Skyd den! Skyd den! Det er lidt svært, når den gør det der. Okay, jeg gør det. Gå. Torn, jeg er så fast ind. Okay, sådan der. Hold skin. Okay. Sådan der. Jeg låst op. Vi skal... Sådan, Torn, vi kan den! Jamen! Vi kan den! Ja, så det her er ikke en brændstof på det her, hva'? Der er næsten ikke noget tilbage!
Ja, det burde være mere end rigeligt for at få os hen over ved havet. Ja, det tror jeg. Hvis det får dig til at holde kæft, ja, så fint, så skal jeg nok være med. Willow, pas på batter! Åh, oh, nej. Nej! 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 Fedt, fantastisk! Nu er jeg fanget herinde sammen med jer! Han er godt nok aggressiv. Altså, det er ikke muligt! Jeg er sikker på, at vi kan få den åben, Willow. Bare rolig. Jeg har ingenting andet end tønderne her for at få os ud herfra. Nå, men altså, siden vi er fanget herinde, Willow, så kan vi da måske lære hinanden at kende lidt bedre. Jeg vil hellere lære en kloak-alligator bedre at kende end en beskidt betjent. Prøv at høre, Willow. Jeg fulgte bare ordre. Det var mit arbejde, det var mit job. Det gjorde jeg også bare. Jeg beskyttede min familie. Der var ikke nogen i dit værelse, da vi ansatte det, Willow. Det er fordi, I betjent allerede har taget dem væk. Jeg har ikke set mine forældre i over 10. Fortæl mig nu, hvor de er. Jeg ved det ikke, Willow. Jeg har ikke deres journaler på mig, vel? Du har ret. Fordi en anden stort ting i maskinen har taget dem. Du tog familier væk fra mig også, Willow. Er du klar over det? Du er ikke nogen uskyldighed. Vi kan alle gøre sammen være en uskyldig i den her verden, Værsinger og Torden. Vi er nødt til at arbejde sammen for at hjælpe hinanden. Ellers så gør vi bare hinanden fortræd. Og selv endnu mere, Willow. Jeg vil hjælpe dig, Willow. Så jeg har brug for, at du også gør det samme for mig. For os. Hvad er pointen i det? I er fanget herinde. Er nogen, der kommer og redder os? Hvad i alverden? Hvordan fandt I os? Den lille bandit, han løb i forvejen og hørte jer begge to herindefra. Ja, jeg prøvede bare at hjælpe. Ja, for en gang skyld. Jeg skal tage det i dig igen. Hvor er Budgie? Hvor er kaptajnen? Hæ? Uh-oh. Vi burde gå ud og tjekke, hvad det er, der foregår derude. Hvad har han? Hvad skyder han? Har en pistol? Hvad sker der, Budgie? Hvad skyder han med? Hvad du laver med en? We ankommet! Er det fyrkeri? Det tror jeg. Eller er der kamp derovre? Er der ildkamp inde i byen? Er de oppe og slås imod ved at skyde piggis? Hvad står det sådan med en? Man kan kun skyde piggis i 20 sekunder, Torten. Der wow. Håber de har nok ammunition. Men tak fordi I så med alle sammen. Det her det var det seneste kapitel i Piggy Book 2. Hvis I godt kunne tænke jer at se mere, så hold øje med kanalen. Der kommer altid mere. Og her nu kommer der fraklip, og så ses vi. Hej hej! Hej! Torten, hvor er du henne? Kom nu bare ind i spillet. Jeg kommer. Oh shit! Shit. Jesus Christ. Løb! Løb! Det gjorde du bare ikke, det der, mand. Jeg vidste, hvor du spawnede. Jeg troede, jeg havde shift-lock til. Det kan jeg ikke. Du er idiot.